Hej, jeg er Marie, skaberen af visuelle værktøjer til børn, og jeg er her for at støtte og styrke mødre, som gerne vil finde ind til, hvem de virkelig er, og gøre hverdagen lettere, sjovere og mere farverig. Det vi skal tale om i dag, det er omkring at prioritere sig selv som mor, lige meget om du er helt nybagt mor, eller om du måske har 3 børn, måske store børn. Så hvis du nogensinde oplever, at det kan være svært at prioritere sig selv uden at have dårlig samvittighed, hvis du egentlig godt nogle gange sådan kunne drømme om at tage væk i en hel weekend eller en hel uge, men at du synes, at det vil føles som om, du svigter dine børn, hvis du gør det. Hvis du har rigtig let ved at gå og tænke på, hvordan andre de har det, hvad andre de har brug for, og ligesom være der for dem, men at du synes, det er svært at også være der for dig selv, og sige, nu er det bare tid til mig. Og at du ved sikkert godt, at det vil være godt for dig at have noget tid til dig selv og fylde dig selv op med ny energi. Men det er den her dårlige samvittighed, som afholder dig fra rent faktisk at gøre det. At komme ud og danse med dine veninder, at have en hel weekend væk for dig selv eller med din kæreste. Så det er det, som vi skal snakke om i dag. Fordi det er en af de ting, som er meget vigtige for mig, og som har hjulpet mig i den tid, hvor jeg har været mor nu i 5 år. Og det startede allerede, da jeg var gravid, hvor jeg begyndte at blive enormt træt. Det kan du sikkert også huske, da du var gravid, hvordan det var. Og hvor svært det kunne være lige pludselig stadig have alle de her forpligtelser, man skulle leve op til, samtidig med at være så træt, at man næsten ikke kan hænge sammen. Så det er sådan et helt nyt kapitel af ens liv, der starter der. Men for flere år siden, da det var, at jeg skulle tilbage på arbejde, og jeg havde min lille dreng på 1 år, der havde jeg stadig ikke rigtig lært at nøse om mig selv. Jeg havde ikke lært at prioritere mig selv og fylde min egen energi op. Så jeg gjorde bare hele tiden alle mulige ting, der skulle gøres for at gøre andre mennesker glade og for at få tingene til at hænge sammen. Og der nåede jeg kun at være tilbage på arbejde 1 måned, og så blev jeg syg med stress, som så ledte til, at jeg fik depression og angst. Det tog mig faktisk herfra, tog det mig 1,5 år at komme tilbage til mit liv igen. Hvor jeg i mellemtiden også havde mistet mit job, og jeg havde det bare enormt dårligt med mig selv over, at jeg virkelig følte, at jeg havde fejlet. Fordi alt min selvtillid, alt mit selvværd, det lå i mit arbejde, som jeg var sindssygt god til. Men hvad så, når du ikke har det mere? Og ligesom det hele bare faldet fra hinanden. Og jeg lovede mig selv, at jeg ville gøre mit bedste for at give de ting videre, som jeg havde lært, for at andre ikke skulle havne i samme situation som jeg. Fordi jeg havde perioder på det her tidspunkt af mit liv, hvor at jeg faktisk ikke havde lyst til at være her mere. Fordi det var så hårdt, og det føltes så trist, og jeg var ked af mig selv egentlig. Men det jeg også skulle lære for at blive rask igen, og som jeg jo ville ønske, at jeg havde lært tidligere, inden jeg gik hen og blev syg af at køre mig selv fuldstændig ned, det var at fylde mig selv op, at mærke min egen krop, fordi jeg var fuldstændig afskåret fra den. Jeg kunne slet ikke mærke min egen krop. Altså, vi har kørt bare på autopilot, bare videre, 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 næste ting, næste ting, næste ting. Og gjort en hel masse ting, men ikke rigtig så tit sådan sat mig ned og mærket efter, hvad er det egentlig, der giver mig energi? Hvad er det, der gør mig glad? Hvad er det egentlig, jeg selv har brug for? Og er det her, jeg nu suser rundt og laver nu, er det egentlig så vigtigt, når det kommer til stykket, eller hvad? Og en af de ting for mig, som gjorde mig glad, det var også at egentlig at tage væk, få et break. Jeg elsker London, jeg vil gerne ud at rejse. Jeg vil gerne lære nogle nye ting, gå på kurser osv. Men der kunne jeg godt mærke i starten, at der havde noget dårlig samvittighed over at skulle tage afsted, fordi hvad så med min dreng? Og det er det, som jeg forestiller mig, siden du stadig giver med, at det er også det, som du kæmper med. At du ved, at du skal gøre noget mere godt for dig selv, men at du har dårlig samvittighed ved at tage afsted. Og den vil vi gerne af med, den der dårlige samvittighed, og det har jeg nogle idéer til, hvordan vi kan gøre her i den her video. Det, som jeg kom til at tænke på, da det var, at jeg selv skulle ud at rejse, jeg skulle være væk i 10 dage, jeg skulle til London. Det var, at jeg kom til at tænke på, hvordan jeg havde det, da jeg var lille, og jeg havde holdt sommerferie hos min mor og morfar. Der var jeg typisk i 3 uger hver sommer, og det var det var virkelig den fedeste tid på året. Det var de her 3 uger. Og jeg havde ikke hjemme ved, jeg savnede ikke min mor faktisk.
Jeg følte mig bare så holdt af og hyggede mig hjemme hos min mor og morfar. Jeg har lige min dreng i baggrunden her. Og det var en af de ting, som gjorde, at jeg tænkte, nej, men altså, min dreng, han er også glad, når jeg ikke er der. Når der er nogle andre, der med overskud, som han kan være sammen med. Fordi hvis jeg går rundt og har så travlt, og kører mig selv længere, længere, længere ned, så får jeg mindre og mindre energi, så bliver jeg en mere sur mor. Jeg snager mere og bliver kort for hovedet og har brug for ro i min hjerne. Jeg bliver bare sådan, tis stille! Jeg har brug for ro! Og det tjener ham jo ikke. Men det tjener ham, at han kommer hjem til nogen, som kan hygge om ham i en weekend, eller det kan også bare være en aften, eller det kan være en uge, hvad tid du nu har brug for. Og så at jeg kunne være der for mig selv i den tid. Og jeg tog afsted til London og havde bare en af de fedeste ture i mit liv. Og det, som jeg husker meget tydeligt, det var, at der var en af mine venners kæreste. Hun havde meget svært ved det, som jeg havde gang i. Og talte om, at hun synes simpelthen ikke, at jeg kunne være det bekendt. Og det havde jeg lidt svært ved til at starte med, at der egentlig var en anden, der tænkte sådan om mig. Jeg tænkte, nu går jeg bare ud og gør noget godt for mig selv, for jeg kan komme hjem og være en endnu bedre mor. For jeg kan samle min energi, gøre noget, som jeg elsker, så jeg kan blive endnu mere glad og komme hjem med overskud til mit barn. Men når der gik lidt tid, og jeg sådan tænkte over det, så gik det op for mig, at det handlede jo nok ikke om mig. Fordi den selv samme mor, hun havde aldrig nogensinde været væk fra sine børn, så meget som et døgn. Og det sagde mig måske lidt om, måske følte hun ikke, at hun kunne give sig selv lov til det. Så hvad fanden bilder jeg mig ind? At jeg går ud og tager væk i 10 dage, hvis hun ikke føler, at hun kan være væk fra sine børn i en dag. Og det synes jeg bare er rigtig synd, at vi skal have så dårlig samvittighed over at være gode ved os selv, at vi sådan skal ofre os for vores børn, fordi det tjener dem jo ikke i mine øjne. Og jeg vil gerne spørge dig, hvad du tænker. Og du måske også bliver provokeret af, at jeg for eksempel tager sted. Fordi vil det tjene mit barn, at jeg bliver hjemme, at jeg kører mig selv længere ned, at jeg ikke giver mig selv luft til bare at være mig, bare at være kvinde, bare at være menneske, at jeg skal være der for nogen hele tiden. Hvad tænker du i forhold til dit liv? Synes du, at det vil tjene dig at komme ud og have det lidt sjovt bare en aften, bare en dag, bare en weekend, og bare være dig ud med tøserne, hygge dig, danse, høre musik. Hvad end du kan lide at lave, når du er alene. Hvad end du sådan hemmeligt går og drømmer om, åh, hvis bare jeg ikke havde fået børn endnu, så skulle jeg det her. Eller hvis bare tiden gik i stå, og jeg havde en hel uge for mig selv, eller et eller andet. Hvis bare jeg sådan kunne holde fri en dag, uden at sige det til nogen, og så bare være derhjemme. Og hvad skulle du så lave? Og spørg dig selv om, vil det tjene dine børn, at du gjorde det? Vil det give dig mere energi, så du havde mere lyst til, når du kom hjem? Har du mere lyst til at tage på legepladsen og lege eller tumle rundt i sengen? Jeg har det personligt sådan, hvis jeg er mega træt, så er jeg ikke den, der tumler rundt i sengen. Så er jeg ikke den, der gider med på legepladsen. Så gider jeg faktisk ikke særlig meget. Og så er jeg bare sådan en sur mor, der bare sådan, de deler, jeg gider ikke. Giv mig plads, giv mig rum. Giv mig ro i mit hoved. Men det er jo vores eget ansvar at skabe det for os selv. Og når vi så gør det for os selv, så giver vi bare endnu, kan vi give endnu mere energi og kærlighed til vores børn og dem omkring os. Vores kæreste, vores veninder og vores børn. Og det handler bare om prioriteter. Vi har alle sammen de samme 24 timer i døgnet. Vi må gøre det bedste ud af det, som vi kan. Sørge for, at der er nogle gode mennesker, som der kan passe vores børn. Og at vide, at når du gør noget godt for dig selv, så lader du dig selv op. Så du kan være endnu mere for dine børn, endnu mere det, du gerne vil. Og så synes jeg også rigtig meget, der hvor vi kan prioritere os selv, at for mig giver det noget mere livskvalitet, at vide, om jeg kan gå ud og gøre det, som jeg synes er sjovt, i stedet for at jeg hele tiden skal tænke på andre, og være den, der bærer kage til forskellige arrangementer, og være den, der hele tiden, du ved, har et rent hjem, og er på sociale medier og poster fede billeder på Instagram og har det fedeste børneværelse, som jeg kan dele i en gruppe og så videre. Altså det er sådan, hvis det er en passion for dig, hvis du er sådan indretning, det er bare, jeg elsker indretning, og jeg elsker at bygge ting, og jeg elsker at male, og jeg elsker at lave kage, og elsker, altså, så gør det. Men gør det ikke for nogen andres skyld. Gør det kun for dig selv. Ikke? Fordi at
I hvert fald hvis du er en af de kvinder, ligesom mig, som har Pinterest, så vil du sikkert måske også have opdaget sådan at få total kriller i maven, når man går ind og kigger på alle de der gode idéer inde på Pinterest. Ja, skal. Skulle jeg ikke på hospitalet i dag? Du skal til lægen i dag, jo. Ja, lægen. Ja. Hej, hej, slutter. Thank you. Ja. Yeah. Jeg synes ikke, han ligner et barn, der lider overlast. Han er en rigtig glad dreng. Og jeg tror bestemt, at det har været godt for ham alle de gange, jeg har været ude at rejse. For jeg er kommet hjem mega glad, springfuld med energi. Og ligesom jeg føler, at jeg har fået udlevet nogle af de ting, som jeg drømmer om. Jeg har været i London 2 gange. Og se en af mine store forbilleder. Jeg har været i USA 1 gang. Og været på et kursus, som jeg har drømt om at komme til. Og jeg har bare lært at hygge mig i mit eget selskab, og også uden at det er noget, som der koster penge. Altså, du må endelig ikke tro, at hvis man skal prioritere sig selv og gøre noget godt, så skal man tage ud og rejse, eller så skal man gøre et eller andet vildt. Det handler jo egentlig bare om at have noget tid for sig selv, hvor man kan koble af og lade op. Og det er jo som så er din opgave, det er at finde ud af, hvad er det, som der giver dig energi? Hvad er det, der gør dig glad, og du føler dig opløftet, og du stråler og har det hyggeligt. Altså, hvad er det for dig? Fordi det er måske noget andet for dig, end det er for mig, og end det er for din veninde og sådan noget. Så det er virkelig en øvelse at komme ind og mærke efter jer selv, hvad er det, som jeg har brug for? For vi kan finde masser af inspiration på nettet til, hvad vi kan gøre. Jeg kan også komme med nogle idéer her, men du skal til at finde ud af, du skal til at mærke i din krop. Og den måde, man sådan kan mærke det på, det, altså det kræver noget øvelse, men det er at begynde at mærke, når man gør et eller andet bestemt, så mærk, okay, hvad for en energi er der i min krop lige nu, når jeg tænker på det her, når jeg gør det her? Er den tung? Er den sådan, trækker den sådan nedad? Sådan, tung energi. Eller føler du dig opløftet åben, og sådan åben brystkasse, og åben skuldrene her? Altså, hvad er det for en energi, som du har, når du tænker på det, eller når du gør det? Og også når du har været sammen med veninder, for eksempel, har været ude og hygge dig med dem, når du kommer hjem, er det sådan, hvordan var det at være sammen med den her veninde? Føler jeg mig tung, træt og har lyst til at gå i seng og bare, eller føler jeg mig opløftet og glad og var sådan, yes man, det var bare sjovt, og vi fik grinet alt muligt. Og det er virkelig vigtigt at begynde at mærke efter det, så vi kommer til at gå og bruge en masse krudt på noget, som egentlig trækker os nedad og dræner os lidt. Eller måske meget. Så der er også forskellige måder, man kan prioritere sig selv på. En af måderne, når man ikke har været ude i lang tid, det kunne være for eksempel at gå i byen. Og jeg vil sige, en af de byture, jeg har haft her på det sidste, det har godt nok været en af de bedste i mit liv. Men altså, det gav mig enormt meget livskvalitet på dagen. Men som du også godt ved, når vi har været ude og har børn derhjemme, det er jo slet ikke til at overskue, når man så har tømmermand næste dag, eller bare vildt træt. Så det tog mig virkelig lang tid at komme op i energi igen. Altså at få min energi tilbage efter den tur. Altså for det første fik jeg hold i nakken, og den havde jeg glædet af i 3 måneder. Så vildt var det. Og ellers så tog det mig bare en uge eller 2, før jeg kom tilbage på det energiniveau, som jeg plejede at være på. Så tag i byen. Det kan være en god idé, en sjov idé. Men jeg tror også, det handler meget om at sådan kunne spørge sig selv. Så jamen, ved at gøre det her, er det noget, som kommer til at give mig mere energi? Og hvis du ved, nej, jeg kommer til at have tømmermænd, jeg kommer til at skulle bruge noget tid for at komme ovenpå igen, er jeg villig til at investere det for at komme ud i byen. Vi selvfølgelig skal man kunne gøre det en gang imellem, når man har lyst til det, ikke? Men så for mig, der bliver sådan lidt nogle gange, okay, er det noget, der vil være godt for mig nu, eller hvad? Ikke? Og det er ikke noget, vi behøver at gøre hver uge, vel? Vi kan jo gøre det en gang med halvår, eller en gang hver 3. måned, eller hvornår vi synes. Men der er jo mange andre måder, man kan prioritere sig selv på, som ikke er drænende, men hvor formålet er at få sin energi op og holde den oppe. Så for mig for eksempel, det her bare nogle idéer til, hvad du for eksempel kunne gøre. Det kunne være at gå en tur i skoven, bare gå og kigge på træerne og se, hvor smuk verden den er. Kigge ud over vandet. Det kan være at tage en tur ud på en restaurant, der ligger ude ved vandet, sidde og spise en lækker middag, bare dig. Sidde og kigge ud af vinduet og tænke på, hvad du drømmer om, og sidde og tegne, eller endelig få sat dig ned og læse den der bog, som du egentlig rigtig gerne vil læse, som du synes er spændende. Det kunne være en af mine sådan lette, hurtige wellness-tricks. Det er faktisk, at når du er derhjemme, du går i bad, så tænd stearinlys, når du går i bad. Sluk lyset, og så sæt noget dejlig musik på ud på badeværelset, så bare giv dig tid til at
stå og vaske dit hår, og bare, altså jeg synes virkelig, at når jeg kommer ud fra sådan et bad, så er jeg bare sådan, wow, er jeg her? Så bliver jeg helt overrasket over, at jeg er derhjemme nærmest, fordi at det er bare så skønt at stå ude med sådan en stemning, altså med stearinlys, og sådan helt romantisk, bare for sig selv. Det kan også bare være at lave en lækker middag til sig selv. Det kan være at få en massage. Det kan være alt muligt. Og så det jeg gerne vil opfordre dig til, det er egentlig at nu få sat noget tid af til at gøre noget godt for dig selv. Hvis du er så modig, at du kan tage en hel dag ud af kalenderen herinde for den næste måned, så find en dag, hvor du kan tage fri fra arbejde, fri fra alle aftaler, sørg for, at børnene de bliver hentet, de bliver passet, de får mad, et eller andet. Bare tag en hel dag ud af kalenderen, bare til dig. Eller hvis du sådan, det ved jeg ikke rigtig, om jeg er klar på, så find en dag for de næste 2 uger, hvor du tager 3 timer ud af kalenderen. Hvor det måske er om løbet af dagen, du tager tidligere fri, eller det kan være om aftenen. At du sørger for, at der er nogle andre, der afføder børnene, får dem lagt i seng, og at du bare har 3 timer for dig selv til at lave lige præcis, hvad du har lyst til. En af de fejl, vi kan lave her, det er, at vi begynder så at sidde og tage vores telefon frem, sidde og kigge på Instagram på andre menneskers liv. Det kan være, at vi bare tænder for fjernsynet, og så er der lige pludselig bum, mand. Så har vi set tre afsnit af en serie, og så de 3 timer gået. Og så føler du dig måske slet ikke ladet op. Så prøv at finde en måde at lade op på, hvor du virkelig kan mærke det, hvor du virkelig kan nyde det, og hvor du bare kan være dig selv og være i ro og finde ud af, hvordan kan jeg oplade min energi, når jeg er bare mig, bare er alene. Også selvom det kan være provokerende i starten, måske du sidder og tænker, ej, det er sgu kedeligt det her, eller hvad skal jeg lave, eller sådan noget. Men du skal nok komme til at holde af det på et tidspunkt. Bare gør noget godt for dig selv. Hvis du har brug for at komme ud og danse med nogle veninder, så gør det. Meld jer til et eller andet Zumba, burlesk, et eller andet dans, et eller andet, der kunne være sjovt. Bare gør noget. Kom der ud. Fyr den af. Ikke? Så gør det for dig selv, og hvis du stadig har dårlig samvittighed, så bare prøv. Bare prøv at sætte de her 3 timer af til dig selv. Gør noget godt, og mærk, hvordan din energi er bagefter, og hvordan det så påvirker den tid, du så har sammen med dit barn næste dag, eller om du måske har mere energi på arbejdet. Og så beslut der, om du synes, at det var det værd. Og det lover jeg, at du vil. Så have en dejlig dag. Sørg for at få sat den tid af i kalenderen nu, her når du slukker den her video. Ha' det godt, til vi snakkes igen.